Vi skal nu i gang med opvarmningen. Første øvelse er hofteløft. Det er vigtigt, at du har vægten på hælen, du spænder op i maven og løfter hoften op mod loftet. Den tager du 10 repetitioner af. Næste øvelse, diagonal arm benløft. Du holder ryggen i ro, spænder i maven, løfter den ene arm og det andet ben, og du laver 10 repetitioner på hver side. Tredje øvelse, siderotation af øvre ryg. Armen bag hovedet, spænd i maven, roter op og 10 repetitioner på hver side. 4 øvelser af armsving. Du svinger med strakte arme 10 repetitioner den ene vej og bagefter 10 repetitioner den anden vej. Første øvelse i program A er squat. Du stiller dig op med fødderne ca. 20 grader udad, skulderbredde mellem benene, bagenden godt bagud, kom så langt ned du kan. Du tager 10 repetitioner af denne øvelse. Anden øvelse er armbøjning. Du starter på knæene, du spænder i maven, du har hænderne ud for brystet og kom godt ned. 10 repetitioner af denne øvelse. Tredje øvelse er hofteløft. Du har vægten på hælen, du spænder i maven, og du løfter hoften op mod loftet og tager 10 repetitioner af denne øvelse. 4 øvelse er dynamisk planke. Du har vægten på tæerne, og du har vægten på albuerne, og du spænder godt op i maven, holder ryggen i ro, mens du henholdsvis løfter det ene ben og det andet ben. Du tager 10 repetitioner af denne øvelse. Femte øvelse er split squat. Du har vægten på hælen på forreste ben, du spænder op i maven, kommer så godt ned du kan, eventuelt støt med en finger op ad en væg, og du tager 10 repetitioner af denne øvelse. Sjette øvelse er aktivering af øvre ryg. Du ligger på maven, har armene i en Y-position, løfter armene og trækker ned mod nede ryg. Du tager 10 repetitioner af denne øvelse. Syvende øvelse er en klassisk brændemand. Her får du virkelig pulsen op, og du tager 10 repetitioner af denne øvelse. 8. øvelse er hop squat. Du starter i en halv squat, hopper op og lander i en halv squat og tager 10 repetitioner af denne øvelse.